Kære Emil, du skal fragte denne pakke til Nordre Frihavnsgade 68 2100 København Ø. Hvad er det, der foregår? Din pakke vejer 1 kilo, og derfor har du 46 kroner, som du kan bruge til at få den sikkert frem. Jeg skal til København herfra for 46 kroner. Hvor er jeg henne lige nu? Vi er på en ø nu. Bogøby. Hvor lang tid tager det at komme til København herfra? Fordi det eneste, jeg går efter nu, det er mavefornemmelsen på nogle gutter. Vielen Dank. Det er ikke pissegodt, det her. Du er en ødelagt generation, når jeg ikke engang kan tolke ud på sådan en her. Hvor skal I hen? Vi skal til Tyskland. Vi skal til Berlin. Tusind tak for det. Selv tak. God ferie. Hej, hej, hej. Hvor skal du hen? Jeg skal op til Sverige, så går det op. Jeg kan dufte GLS. Jeg ved ikke helt, hvordan GLS dufter, men det er bare ikke tæt på. Men jeg vil faktisk gerne have hjælpemidlet nu. Jeg synes, I sagde hjælpemiddel. Hvor skal I hen? Okay. Tak for turen. Hej hej. Så er vi her sgu. Og vinderen er... Det her det minder mere om at køre med ham svenskeren, end det jeg gjorde lige før. Det er meget ret der.